velkommen til. Vi er simpelthen kommet til Disneyland. Lad os få det overstået. Hold kæft, Fred. Prøv at høre. Jeg har betalt 2.000 kroner for det her. Det er ikke noget, vi bare får overstået. Nej, jeg har aldrig nogensinde bedt om at blive slæbt med altså. Prøv at se det der fucking lortestand. Når man ser det på film og sådan noget, så ser det for vildt ud. Og her, der ligner det bare en hytte, og det ser helt til grin ud. Men i hvert fald, det bliver crazy. Mig og Fred, vi er i Paris lige nu, og vi skal tilbringe vores sidste dag i Disneyland. Og vi elsker det. Der er ikke noget, vi hellere vil. Der er mange ting, jeg hellere vil. Vi har lige været igennem security check. Slå mig ihjel. Nej, Fred. Det er fucking sne i Disneyland. Må jeg se dig? Stå på det. Vi skal ind og møde Mickey Mouse, Anders Sand, hele lortet. Ja. Fred, er det ikke fedt? Nej. Det er sgu da fedt. Vi har ikke engang vist billetter endnu, og det er sindssygt. Crazy. Så er der bare to med os. Minnie Mouse. Mickey Mouse. Kom nu ind med os, Fred. Vi kan købe lige hvad vi fucking vil. Mickey Mouse. Vi elsker det, ikke? Fred, vi skal have helt lorten. Det er fucking gross. Hvad siger du, Fred? Kan du lide det? Nej, jeg synes det er skrækkeligt. Det er et forfærdeligt sted. Okay, Fred. Hvor mange mennesker her på vores alder? Ikke mange. Hvor mange er ældre end os? Ret mange. Præcis, så vi kan sagtens være. Dem der er ældre end os, de har børn med. Jeg fucking tier dyret. Den er fed. Den skal du købe. Skal det? Køb den der. Den koster 200 kroner. Det er fint. Er den fed? Ja, det synes jeg. Meget. Kan vi ikke tage dem? Fred, vi er lige kommet, mand. Disneyland. Mickey Mouse underbukser. Mickey Mouse. Because you're Mickey Mouse. I love you. Yeah. Hun elsker det, Fred. Det skal du da have. Skal det? Ja. Er det fedt? Skal vi ikke gå ind i selve landet? Hvad er det, du står og siger til mig lige nu, Fred? Tak af Fred at være med igen, ikke? Plastiklort. Plastikgravelse til 400 kroner, det er lige mig. Og ja, har vi ikke gået rundt det her lige længe nok? Vi er ikke engang kommet ind i Disneyland nu, og det er crazy crazy, men nu skal vi ind i rigtig Disneyland. Vi elsker det! Sorry. Hvad siger du? Lad os gå ind i Disneyland nu. For Fred, fuck Danmark, fuck Tyskland, altså alle lande. Det her land er det shit. Disneyland. Jeg siger lige nu, når jeg bliver 40 år, så laver jeg min egen forlystelsespark. Det hedder Daddy D Park. Åh, kig på der. You're so beautiful. Disney legends. Alle de store konger. David Tomlinson. Der er en, der hedder Sir Tim Rees. Okay, Fred. Ja. Vi har fundet det bedste spot i hele Disneyland. Vi er slet ikke i Disneyland. Vi er nødt til at spørge, om der er en, der kan tage et billede af os her. Okay. Perfekt. Thank you. Okay. Prøv at høre på musikken, Fred. Slå mig ihjel. Disneyland. Vi er ikke engang kommet ind endnu. Nu skal vi fucking ind. Jeg får helt gøjseren. Prøv lige stå der, Fred. Fortæl mig lige, du elsker det. Jeg fucking hader det, og du ved det godt. Så er det fandme nu. Så nu. Disneyland! Hej! Hej! Oh, I love you! Me too! Bye! Klokkeblom, Fred! Den gode, gamle klokkeblom. I love her. Vi elsker klokkeblom. Fred, der er hun! Jeg får det ind! Hej! Der er hun, Fred! Danmark! Danmark! Bye bye! Ah, hun var fantastisk! Fred, kan du høre på det her? Kan du høre, hvad soundtrack der? Vi så filmen i forgårs. Op? Ja! Fred, når man snakker om op! Fred, når man... Vi skal lige få et krammer af hende her. Hej! What is your name? Beth. I love you! I love you too. Albert, can I get a kiss on the cheek? I have a cold. Oh, okay. Hun har herpes, så her hun gav et kys. Ja, super med herpesen der, hva'? Ellers har lige en lille fræk lady der. Musikken, livet, det her det er live. Så er det Disneyland! Okay, Fred. Ja. Vi har fundet en lille pump. Kom. Gucci gang. Lille pump. Can I get a picture? Lille pump. Gucci gang. Thank you. Så mødte vi lige Lil Pump. Dyr, han gider være, men han er ikke så gammel, han er rundt 17 år. Hvad laver Lil Pump egentlig her? Er du på ferie eller noget? Hvis I gerne vil vide, hvor Lil Pump er, så er han derinde. What? Lil Pump, Gucci gang. Spread my new chain. Stop da den musik, mand! Hold kæft, noget pis. Der er ikke nogen, der hylder sig. Prøv at se folk, de går bare rundt. Prøv at se de der. Prøv at se dem. De hader det. Prøv at se faren. Hej. Kom. Hey. Fred, vi er nødt til at få et selfie her. Prøv at kigge, hvor smukt det er, Fred! Du skal ikke lave noget, i stedet for bare at gå rundt. Hvad mener du? Hvad skal vi? I siger, vi går bare rundt, og altså, nu vi har ikke lavet skid. Vi går bare. Kan man ikke? Hvad vil du lave? Der er der Adventureland lige derovre. Lad os gå derovre. Jeg elsker dig! Film mig lige stå og danse her. Ja, for helvede. Gå med dig. Hvad snakker du? Gå! Jeg har fået total stress af Albert. Jeg er gået ind i dragehulen. Eller hvad fanden det er? Okay, det er lidt nøjeren. Lille smule nøjerne her. Okay, det dør jeg ikke. Så der er Adventureland. Hvad siger du, Fred? Vi har ikke lavet noget. Man kan ikke lave noget. Hvad kan man lave? Okay, hvad er Disneyland? Aladdin? Ja. Og hvad så? Hvad kan man lave her? Vi kan komme i Aladdins hule. Så er vi sgu da i Abu Dhabi. Nej. Ægte safari-bil, du. Eller vi er nødt til. Alle render rundt med sådan Mickey Mouse-ting. Men jeg skal ikke sådan en på. Jo. Fredde! Hvad så? Så vi har købt. Tada! Du skal have den på, for helvede. Det er rigtig fedt, det der. Slå mig ihjel. Og så en slikpind.
Jeg har det forfærdeligt. Hvorfor er det ikke dig, der tager den på? Jeg gider ikke have den på. Det er dig, der skal have den på. Tag din slikpinde og de grimme hårbånd her. Er det fedt? Nej. Så er det Disneyland! Yo! Vi går til højre. Så er det Paris? Paris of Caribbean? Pirates. Ikke Paris. Ja, vi er i Paris, og det er Caribbean. Jeg kan også sige en ting. Der skal vi ned og lege. Jeg skal ikke derned og lege. Jeg gider ikke lege mere. Hold nu kæft, nu leger vi. Så skal vi lege. Så nu er det gennemlege. Okay, vi leger gennemlege. Du tæller. 10, 9, 8, 5, 3, 2, 1. Nu kommer jeg. Så er det bare Paris of Caribbean. Det gælder om at finde, gælder om at snige sig. Woo! Kæft. Så er vi her. Frede, hvor er du? Frede, er du her? Han er god til at gemme sig, han er. Har du set Frede? Ja. Frede? Frede, er du hernede? Er Frede hernede? Det sjovt. Okay, jeg skal nok finde dig, Frede. Tusind tak. Frede, jeg kommer nu, Frede! Okay, nu leger der inden noget tid, og jeg mener helt seriøst, at jeg ikke kan finde Frede. Enten er han virkelig god til gennemleje, ellers er han bare fucking smuttet fra mig, fordi han ikke magter det. Altså, jeg kunne godt se, at han lige er smuttet. Frede! Er guy, he's so tall. Hold nu fucking kæft. Hvad fuck laver du, mand? Vi leger gennemleje. Det er en helt anden ende, hvor vi leger. Jeg gemmer bare, for fanden. Du fatter ingenting. Er du klar, hvor lang tid vi har brugt på at gå og lege den her lorte gennemleje, vi skal over og opleve alt muligt? Ja, ja, men... Hallo? Er der freakshow herovre? No freakshow. Nice! Altså, du vil gerne møde Mickey Mouse, ikke? Jo. Ja, det er her. Meet Mickey Mouse. Så kan vi møde Mickey Mouse herinde. Hvad står der? Wait time. 60. Vi vil sove lidt imens. Lad os gøre det. Skal vi vente et fucking time på at møde Mickey Mouse? Vil du møde Mickey Mouse, eller vil du bare være hans idiot? One hour of wait with Mickey. Det synes jeg virkelig, det var alligevel lidt for lang tid. Så skal vi nu prøve at få forlystelse! Den der, den gider jeg ikke prøve. Tror du, jeg gider at stå og vente 60 minutter for det der? Ja. En time for det der? Ja, kig på det. Jeg går hjem. Jeg går hjem. Jeg skal ikke vente 60 minutter på at flyve i en fucking elefant. Jeg gør det ikke. Hold da kæft, hvor er det fedt, hva'? Jeg kan ikke være her, altså. Okay, jeg kan ikke være her, for fanden. Få mig hjem, jeg vil ned. Op, op og ned. For fanden, vi vil op. Så er det disse der. Fuck, vi holder ham, Fred. Lad os komme hjem. Vi har stået i kø i fucking time for det lort her. Et helt nyt liv. Bare alle andre steder end her. Vi elsker det. Fred, der er dansekonkurrence herovre. Dansekonkurrence? Så skal jeg sgu da være med. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er en bil. Blå bil. Den er meget fed. Det er verdens dyreste bil, det der. Den der? Ja. Det mener du ikke? Jo. Okay, der var ikke nogen dansk konkurrence, så lad os danse med nogle andre. Okay. Må vi dance battle dig? Er du klar til at få smæk i dance battle? Så er det din tur. Hvad? Så vinder du. Tillykke. Nej, så vandt jeg. Tak. Så vandt jeg sgu. Bye bye. Tillykke med det. Altså, jeg skal lige over en kop kaffe. Har du lige tjekket, hvad der står på den der lyserøde dims her? Der står Daddy. Daddy Dyrlund, ikke? Daddy Dyrlund. Fred, du må indrømme, at du er blevet en lille bitte smule glad for Disneyland. Meget lidt. Oh. Så er der tog. Får du lige en waffle der? En lille waffles eller croissants. Jeg har fået to Mickey-kager. Nu fik vi ikke lov til at møde Mickey Mouse, men jeg har fået double Mickey-kage. Double Mickey-kage. Der er virkelig gang inden her i Disneyland. Man kan mærke, der er parents, der er børn. I skal huske at spise jeres grøntsager derude. Hvis I ikke har været herovre, så tag herover, mand. Det er nice. Hvad sker der? What are you saying? I'm French. Take a picture, please. You wanna take a picture with me? Yes. Prøv, vi har lige mødt en fransk fan her i Disneyland. Albert Dylan! Albert Dylan. Fred. Jul! How do you know me? I don't know! De elsker mig, Fred. Hvorfor? Du er ikke en kæmpe stjerne. Hilo, hvad er det, du siger? Er det, du prøver at udfordre mig igen? Fred, han prøver at udfordre mig. Okay. Han er No! Fred, så du det? No, han giver tilbage! Nej! Okay. You win! Okay, han vil have udfordringen op igen, og han vandt! Var der sindssygt, du fik bank der, så det der moves, han havde? You are insane! Hvad siger du, Fred? Skal vi op på slottet? Der hopper vi da op sammen. Hold nu kæft, du går med derop. Nej. Er der mange flere trapper, eller hvad? Ja. Der er den. Slottebogen. Hvad fanden er det? Det lyder som lort. En bog om prinsesser. Okay, har du så set, hvad det der er for dem, siger? Hvad er det? Det er, lad os lige fuck ud herfra, for jeg havde den. Kender du det? Kom her, hvad? Den her rustning, ikke? Den blev brugt i filmen. Lad os for helvede for fanden i fucking helvede skride nu, fordi jeg gider slet ikke mere. Gjorde den det? Ja, det gjorde den.
Frede, det her er et historisk moment for alle jer, der sidder og ser med derude. Jeg ved, I kender den her film. Frost, Frozen. Jeg var her, og Elsa står lige herovre. Nå. Men lad os hoppe op og se, hvad der sker. Jeg tror du overhovedet, vi må det her. Nej. Vi hopper lige ind, Frede. Det gør det. Hop ind. Hvis du vælter ned, det giver god klik. Har vi seen Elsa? Ja, for han er derovre. Over til ham. Fred, han kommer nu. Gå nu over til ham for helvede. Hello. De er altid søde, sådan nogen. Det var så jeg kan. Helt vildt. Hej, Lil Pump. Why? You a Lil Pump, Gucci gang. Okay. Bye bye, Lil Pump. Thank you. Åh, så mødte vi Lil Pump igen. Ej, det er utroligt, som han bare bliver ved med at være. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Hvad er nu, Chang? Ja, vi har set den så meget nu, at det er fantastisk. Har du fået nok nu? Nu har jeg fået mere end rigeligt. Vi slutter i hvert fald herfra i Paris, Disneyland. Det har været mega sindssygt dejligt. Vi har fået hygget, vi har fået oplevet en fucking masse, mand. Vi har mødt børn. Du må have haft det lidt hyggeligt. Det har været lidt hyggeligt, men det er sgu ikke på grund af Disneyland. Disneyland er et dejligt sted, både for børn og for voksne. Jo, ja. Fred, det har været det sygeste! Ja. Kæft, hvor har vi elsket hvert minut. Det har været det dejligste. Er du enig? Jeg må indrømme altså lige her til sidst, at jeg har fucking hadet hvert eneste minut af det. I hvert fald, jeg har elsket det. Disneyland, det er et drømmested. Elsker det i Paris. Fred, vi må også tage til Californien, Disneyland. Det må være næste stop. Vi tager hjem herfra. Det har været for sindssygt dejligt her i Disneyland. Crazy! Vi ses, vi skal hjem til Danmark nu. Det har været mega dejligt at være her. Lad mig lige se det slutdans. Farvel, vi ses!